Hej, piger og drenge. Velkommen tilbage til One Shot Adventure. Godt mærke, jeg har en lille tus i min hals, det er lidt træls. Jeg ser, om det var fint. Det var da lidt træls. Nå, ja ja. Og jeg skulle lige have lov til at load ind. Sådan er det jo. Når man sidder og gamer på en lidt ældre spillerkonsol. Wow, what? Huh, jeg mener så en del stærkere, holy shit. Udmærket skub faktisk. Så det er sådan en, nice. Nå. Ja, yeah, that is so much better. Så lige få dem her åbnet. What was that? Okay. Nå, jeg kan lige godt lade at stå heroppe og snipe dudene. Okay, hvor var du henne? Der jo er. Nå, så er jeg fri for at komme tættere på jo. Holy shit. Fik jeg dig? Ja, jeg gjorde sgu så. Lad os bare reload. Wow! What the heck? Can you virkelig see me? Jeg tænker, hvad sker der? Jeg ser, om jeg kan gøre sådan her. Det er ikke engang sikkert, at jeg kan ramme dem. Jo! Det kunne jeg faktisk. Lad os bare fyre dem af. Der vi går. Så kan jeg reload lidt imens. Oh, wow! Det rent faktisk skader dem. Wow. That is quite nice, I like it. Lige mellem benene. Nice. Okay. Det er sgu nok en rimelig god idé. Der vi går. Lad os lige forordne dem her, så kan jeg gå ned og forordne de andre af dem. Come on, you can take it. Wow. Godt ramt. Smask, come on. There we go, dygtig. Selvfølgelig, jeg skal ned og trække sværdene ud, eller så står de jo og kæmper til evig tid jo. Jeg håber virkelig, har en chance for at komme op igen. Nice. Womp. Kan jeg lige snuppe det, jeg skal snuppe op her. There we go. There we go. Lad os bare fyre alle mine skud af her. Why not? There we go. Nice. Nå, hvad har du på dig? Wow. Okay, det er ikke lige mig. Lad os lige se, der var noget lækkert heroppe. Ja, det var der.
Wait a minute. Er det her ikke starten af... Hvor jeg faktisk kommer ind til byen? Oh my god, can I not get up right here? Are you shitting me? Come on, you can do it. Stop it. Mig der ellers var ret sikker på, at det var den rigtige vej. For jeg er der, og jeg skal... helt dernede, så... Oh, nice! Womp! Come on, give me the womp. There we go. Nice! Jeg tror ikke, der er så meget her faktisk længere. Nu ved jeg ikke, selvfølgelig kan se, at der er nogen dernede også. Men ja, min sniper ville nok have været bedre, ja. Wow! Jeg tror, jeg skulle til at blive jumpscared igen. Nå, lad os se, hvad er der. Oh, lots of damage. Jeg synes, det virker bekendt. Så derfor... Lad os se, om den egentlig er stærkere end... Ja, okay, det kan jeg godt se. Damagen er lidt bedre, but den er bedre sigtekorn, den her. Eller hvad man kan kalde det. Lad os lige se. 48, 47, 47. Lad os lige tjekke den her. Ved du hvad? Lad mig lige få prøvet den her. Forhåbentlig så kan jeg selvfølgelig gå op i igen og så tage en jo. Den er en lille smule stærkere, det kan jeg godt se. But, let me try it. Lad os lige se. Skal jeg se. Altså, jeg har stort set været dernede, faktisk. Og jeg har en fornemmelse på, at jeg skal den der vej, faktisk. Det kan du godt se, så kommer jeg igennem, og så videre over. Men... på samme tid, jeg vil virkelig gerne hernede og... få plukket dem, der er hernede, faktisk. Lad os bare reload. Ow! Bam! Reload. Så det skader dem en lille smule. Ser det ud som om. Wow, wow! Så har jeg chancen lige at reload. Wow! Come on! Op! Where are you? Fordi du gør kæmpe skade, synes jeg. Dude! Stop it! Are you shitting me?
Okay, jeg går altså lige op og får ham her nakket. Det er da røv irriterende. What the heck? Hvor er du? That was so annoying. Come on, take it. Jeg synes, jeg kan høre dem. Hvad der jeg gør? Jeg synes ikke, det er det helt vilde skade, faktisk. Eller er det bare mig? Jesus Christ. Nothing here? Nope. Alright, I'm going back up. Drop it. Jeg havde en fornemmelse på, at den var bedre faktisk, men desværre ikke, nej. Lidt skuffelse faktisk. Ja, lad os do it. Lad os se, om den her skulle være en lille smule bedre end... What the heck? I am stuck! What? Nej, jeg vil helst ikke drop down, og så... Se, den gør virkelig, virkelig stor skade. Critical hit! Au! Oh. Bam! Boom! Not bad, not bad. Slet ikke that bad. Oh. A new shotgun? Oh. Sikke masser af dejlige ting, jeg desværre ikke kan tage op. Go. Yes. Jeg er sikker på, at det hele er reloaded. Oh, krabsen. Okay, let's check this out. Okay, den er ikke helt så stærk som den anden. Let's see, reload. There we go. Jeg kan godt se, at den er ikke helt så stærk igen, but... så det er en af dem? That is so awesome. Oh, wow. Den lader faktisk pænt stærk, faktisk, but... Den er stadigvæk ikke helt lige så god, faktisk. Det kan jeg godt se. Så... Again? Come on. Let's take this out. Holy shit, it's zooming. Lad os lige se, om der er noget, jeg kan skyde efter. Cool. Så det er simpelthen sådan nogle ekstra... I like it. But... Så mind mig lige om, hvis jeg kan komme til at få dem solgt. Så det er definitivt i hvert fald det, jeg gør. Det er helt sikkert. But... let me use this one. A little bit.
Nej, ved du hvad? Lad os gå herop, som der var planen. Nothing here. Oh, wow. Hold da fast, wow. Alright. Okay. Wow. Synes, jeg kan blive ved med at høre dem. Why can I not? Come on! Oh, den sad so good. Ah, så jeg kan ikke tage mere op. Whoa! Whoa, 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 whoa. Alright, let me try this one. Oh my god. Ah! Oh. Så det er sådan en type, aha. Quite nice. Oh. I like it. What the heck? Come on. Det var der, hvor jeg startede fra. Det er sgu meget underligt at være tilbage her til. Jeg tror, der var noget herom. Nej, I cannot get up there. Men den er alligevel ikke stærkere end... Ja, jeg kunne da godt se. Men den er så til gengæld rimelig hurtig i alle de andre. Kan jeg godt se. Men den er stadigvæk ikke helt stærk. Så, men igen, smag og behag. What the heck? Come on! Why? Den gør okay skade. Men jeg kan godt se, at den lagger med at reload. Men hvem ved? Forhåbentlig så kan jeg få den byttet på et tidspunkt. Nothing I can take. I'm here, right here. No. Det er okay. Det er helt okay. Oh. Oh, det kunne faktisk være rimelig lækkert. Jeg tror faktisk... jeg kan godt nok ikke se præcis, hvad det er. But... Jeg kan så se, at jeg går faktisk den forkerte vej, faktisk. Men lad mig lige få tjekket, hvad der er her, og så så smutter jeg sgu igen, dog. Ow! Money. Come on. Ah! Wow. Selvom jeg virkelig hoppede tilbage, så alligevel. Det var ikke fordi det var... Oh, something here. Oh shit, det kunne være en fælde. Og advarsel, ja. Okay.
Desværre ikke, nej. Men det er jo, det er okay. See, can I do it? Ah! Alright! Ja, ved du hvad, lad os da smut den her vej. Det er den vej, jeg faktisk skal. Wow! Hvad er det? Fjerde? Femte nu? Wow! Det er meget, meget sjældent, jeg støder på dem her. Wow! Ja. Yeah. Det kunne altså være super, super, super lækkert. That is so much strong. Holy shit. This is very stronger, but I like this one. Yeah. Jeg tror, jeg er desværre nødt til at sige farvel til ham her. I salute you. Nice. Så jeg har sådan en ekstra grimmering. Wow, det var en par del penge. Ekstra healing. Quite nice, I like it. I like the pistol. Alright. Det er i hvert fald weird at lige pludselig vinke tilbage til min rifle. Er du ved mig, jeg har haft den i virkelig, virkelig lang tid. Ja, det er da vildt at tænke over, hvor lang tid jeg har haft den i. Grenades. Ja, det kunne jeg godt se, nu dukker der noget helt andet op. Lad os se. Jeg er der faktisk meget snart. Jeg har slet ikke tjekket stedet. Nu kommer jeg i det er lige med, at skulle jeg få tjekket hele stranden ud. Jeg har en fornemmelse på, at jeg skal derover faktisk, but ved du hvad? Let's do it. Og ved du hvad? Hvad er det ikke, at jeg kan lave to visninger, hvis det skulle være? Det kunne jeg sagtens finde på, faktisk. Så ved du hvad? Lad os tjekke stranden ud først. Ja, det undrer jeg mig over, at jeg ikke har fået det gjort, faktisk. Et ekstra magasin, kan jeg se. Come on. Ikke sidde fast. Nå, lad os løbe. Det er en af de der gemmesteder. I like it. Den sad det nemlig godt, den gjorde. What was that? What? Come on. There we go. I like it. Lad os lige se, om der skulle være noget lækkert herovre. Eller ret sagt herop. Ikke det helt vilde. Just a little bit of money. Men jeg skal helt derover.
Shotgun time. Can I go around? Oh. Nothing here. They're okay. Ser ikke ud som om det er det helt vilde. Oh, are you shitting me? Wow. Lader en meget speciel måde, but no. Sige, hvis det har været starten. Nu kan jeg godt kende området. Så det her, det er faktisk starten. Se om der er noget, jeg kan bruge til noget rent faktisk. Desværre ikke. Shitty weapons. Men det minder mig om den rifle, jeg havde. Pistol. 42. Some grenades. Det er okay. Det er rart nok lige at gå rundt og snuse lidt. Sniff around. Okay. Det er så det her, der er heroppe, jeg så ikke har gjort den noget af. Har jeg virkelig ikke været herovre? Ved du hvad? Jeg holder faktisk her, så får jeg tjekket, hvad der er derovre. Og kommer videre, så ved du hvad? Jeg laver den dobbelt. Simpelthen. Det gør jeg sgu. Ja. Simpelthen. Den skulle forhåbentlig meget gerne have gemt der med just in case. I would be here. Tusind tak, fordi jeg sidder med den her gang. Husk altid som liken, del med venner og familie. Og så vender jeg rent faktisk lige om lidt tilbage faktisk. Så er der nok så sygelig en chance for, at jeg starter right here. Så vi ses lige om lidt. Hej så længe.